Spa-kompagniet er Danmarks største inden for bad og wellness med hovedkontor i Aarhus. De har lige åbnet landets største udstilling i spa og alt til bad i Kolding. Vi mødte direktør Morten Vestergaard, som startede virksomheden i Aarhus. Ja, vi startede for cirka 5 år siden, hvor det var sådan, at vi lavede en stor butik deroppe. Det vil sige, oprindeligt så startede vi for næsten 15 år siden med at lave spabad. Men det var først for 5 år siden, vi fik den idé, at vi ville lave nogle store udstillinger. På det tidspunkt, hvor alle andre de nedlagde deres udstillinger på grund af krisen, der gik vi ind og lavede internetbutikker med udstillinger, hvor det var sådan, at man havde mange 100 kvadratmeter, i det her tilfælde over 1000 kvadratmeter udstilling, hvor man kan se og røre ved alle produkterne. Når man har med langvarige forbrugsgoder, så mange gange, når folk de godt vil se, hvad det drejer sig om, i stedet for at bare sidde og kigge ind på nettet, eller kigge i en brochure, når man skal købe noget. Og det her i Kolding, det er jo helt vildt. Altså nu står vi et sted, hvor man kan sige, at man kan se sådan lidt ud over det. Jeg synes, du skal fortælle lidt om de her ting. Den her, der, når du siger spa, så vil jeg sige, det her, jeg har aldrig set et spa, der er så stort. Hvad er det her for noget? Det er jo faktisk en svømmespa, det vil sige en kombination mellem en swimmingpool og et spabad. Og det går det egentlig ud fra, at i Danmark, der er det sådan, at et swimmingpool er egentlig ikke meget værd, fordi man har en sæson på omkring 4 måneder. Men når man tager en svømmespa, så har man lige pludselig en meget kraftig isoleret kar, samtidig med, at man har et kraftigt isoleret låg. Og dermed kan man lige pludselig bruge den 365 dage om året. Samtidig så har man ikke de etableringsomkostninger, som der er med en almindelig swimmingpool. Og det vil sige, at man kan sætte sådan en her ind for 100-150.000, men det er så omkostningerne, frem for at du har 250.000 i etableringsomkostninger oven i nogenlunde det samme beløb, hvis man laver en swimmingpool. Og nu har vi så også i det her tilfælde en spa-sektion, der har temperatur som swimmingpoolen, men hvis man kigger herover til den anden side, der kan vi se, der har man en separat afdeling, hvor der er sådan, at man kan have 38 grader varmt vand nede i den ene ende, og hvor man har en mere normal temperatur på en 27-28 grader nede i den anden ende, hvor der er sådan, man kan motionssvømme og lege osv. Jeg synes, vi lige skulle gå ned og kigge her, fordi der er jo nogle meget fantastiske, altså det her ser jo helt gammeldags ud. Hvad er de her træspag, hvis jeg må kalde det det? Amerikanerne kalder det for et hot top. Og i bund og grund, så er det jo, som du siger, lidt, det er jo egentlig en stor trætønde, hvor det er sådan, at man har modificeret den lidt. Finnerne begyndte jo at sætte en brændeovn på dem. Så hvis man kigger lidt herover, så står der sådan en brændeovn der, den kan man både få ved siden af og internt. Problemet er bare, at man kan ikke styre temperaturen i sådan en. Og samtidig så skal man også stå med vand i hele tiden, ellers så bliver de utætte. Vi har så gjort det, at vi har integreret et rensningsanlæg ned i trappen her og skjult det. Og det betyder, at lige pludselig så kan vi få renset vandet, så det ikke står og går i forrådnelse mellem hver gang man bruger det. Og så snyder vi også en lille smule, fordi vi sætter et lille varmelegeme dernede, som har en termostat, der gør, at man kan styre temperaturen, så lige nøjagtigt har kropstemperaturen, så det er behageligt at være i. Det herinde, der er jo nærmest et helt lukket. Det ser altså sjovt ud, det her. Hvad er det? Jamen, det er sådan en sauna-tønde, som er lavet efter samme princip, hvor vi laver en udendørs sauna, og så laver den i tøndeformen. Det, der er specielt ved det produkt, du ser her, det er, at det er lavet i cedertræ, hvor det er sådan, det vi kender på markedet, det er lavet i fyre eller græn, eller i bedste fald lærketræ. Cedertræ er næsten uforgængelige, og så har det jo en vidunderlig lugt, når det er sådan, man står ved siden af den. Jeg har næsten ikke nogen inde i showroomet, enten de skal alle sammen hen og kigge i sig ind. Det er ligesom sådan en drengerøm. Ja, det kan jeg se. Vi kan lige slutte med, altså her er alle de der, man egentlig kender, mere eller mindre, i forskellige størrelser. Ja. Og nu er der så mange typer. Hvad er det, der differentierer sådan nogle typer? Altså, i bund og grund, så er det alt sammen lavet over samme tema. Det er jo et udendørs spabad, som er beregnet til, at man kan bruge det året rundt igen. Noget, man har meget mere glæde af end en swimmingpool. Når vi kigger på de forskellige modeller, så er det et spørgsmål om, at vi laver en variation i farve og indretning. Og der tager man at veksle lidt imellem nogle liggepladser, nogle siddepladser, store og små dyser, men det er lavet over samme tema. I har i dag åbning i Kolding.
Men der er jo også udstilling i Aarhus, det må jeg da lige sige til Oceanerne, hvor vi viser det her. Man kan vel også se nogle i Aarhus, den er også ret stor. Så absolut. Nu det vi åbner i dag, det er helt sikkert Danmarks absolut største bade- og wellnessbutik. Vi har over 1000 kvadratmeter her. Men i Aarhus, hvor vi har vores hovedkontor, der har vi også et meget stor udstilling, og det har vi simpelthen også på Sjælland og i Karlslunde, hvor vi også har omkring 2000 kvadratmeter over. Så i dag så er vi det tætteste, man kommer på at være landsdækkende. Men tillykke med åbningen her i Kolding. Jo, tak skal du have.